Goddag. Goddag. Goddag og velkommen til jeres nye Minecraft-serie, Ice Age episode 1. Mit navn er Mads, og min karakter hedder Fransen. Mit navn er Markus, og i spillenavn det er Vesario. Mit navn er Magnus, og spillernavn det er Dexter. Mit navn er Tobias, og mit spillernavn er Toby. Lad os så komme i gang. Okay. Skal jeg få tre? Skal jeg fælde noget træ? Hey, drenge, ikke slå. Det var ikke noget at slå. Nå. Jeg har faktisk allerede brugt meget mad. Kan jeg også. Husk lige at blande snapling igen. Jo, jeg kommer lige op. Jeg tager lige der The Wheat Farm. Det er faktisk godt, at hvad det hedder. Brun 3 det er faktisk meget pænt at lave hus af. Undskyld. Åh. Det var meget undskyld. Ej. Okay, ikke mere Au. bitch fight. Bitch fight. En sabling. Okay. Hvis I giver alle jeres træ til mig. Ja. Nej, skal vi ikke hellere bo hernede? Jo, Ja, det. vi gider ikke bruge hernede. Eller heroppe. Der er også meget fladt hernede. Det er godt. Lige præcis. Jeg fylder lige det der hul ud. Jeg har lige taget nogle saplings med mig. Pas på. Wow. Hey, Aha. jeg fylde det der hul ud så. Okay, Hey, jeg Markus. Kommer I med det? Ja, jeg kommer. Markus, prøv at se, hvad jeg har fundet. En idyllisk baggrund. Markus. Hey. Det er et sort Hold nu får. Markus, hvad gik? Det får hans computer til at lagge helt vildt. Jeg skal nok nakke det. Så husk at tage... undskyld. Husk at tage uld til sengen, okay? Ja, ja. Hvor er det? Nej, heller sidste Det er episode, nu. der skulle... Sidste gang vi optagede, hvor vi failede igen. Jeg består liv. Der skulle vi da ikke bruge uld. Det sagde I. Det skal vi da nu. Ja. Det var dig, der failede, Tobias. Altid dig. Undskyld. Nej, for jeg havde skaffet uld til at sælge. No. Ja, der lå faktisk meget. Ja. Æg. Det kom en lille kylling. Kan I høre mig? Ja. Ja. Godt. Kan du høre mig? Det der lød ligesom dør i Minecraft, der lukkede. Det var der i virkeligheden, der lukkede. Ja, det ved jeg godt, men det lød virkelig som dør i Minecraft. Notch, han har bare taget en dør i ægte, så lukkede den. Ja. Fuck. Der er kul hernede under, drenge, så hvis en af jer gider gå ned og fælde det, var jeg lige at sige, og hugge det. Jeg bliver der lige mit træ lige om 5 sekunder. Hallo, alle, giv mig lige... Nej, jeg skal faktisk komme på. Hvem er det, der spiser rotten flesh? Hvor? Nej, det er jo ikke noget. Okay. Det Fransk, er... Det er Tony F. Ja. Ups. Hvor er du henne? Han Kom med min workbench. Jeg har ikke en workbench. Jamen, hvor er du? Ja. Ja. Du får lige noget træ. Hvor er I henne, drenge? Hvor er koldt henne, F? Det er hernede. Kom hen Yes. til huset. Hvor er du? Der. Ja. Hvor er Tobi? Du får, der ligger noget træ bag her. Nå, der. Har fundet det. Hver gang I smadrer træ, så blandt en tapning. Sådan der. Hey, for Hernede, helvede. Tobi. Mads, skal du lige have det her træ? Jo, Markus. I lumper rundt oven i hinanden, I gør. Det er det, vi kendt for. Og det gør du måske ikke, eller hvad? Nej, det er ikke så galt. Ah, det er ikke så galt. Der er også kul hernede. Ja. Eller, I må selv lige finde uld til jeres egen seng. Dum dig. Det er så dårligt, når man bruger forskellige farvede uld, ikke? Og så får man... Så bare sådan... Ja. Det ligner sådan en hospitalseng. Markus, gå lige væk. Hvorfor gider den ikke? Den kan man ikke placere... kan man ikke placere en seng på jord? Jo, det kan man godt. Men du kan ikke sætte den på... Snow. Sådan der skal den stå. Det er min. Lad være, Markus. Markus, hvad laver du? Lad være, Markus. Jeg stryger puden. Så er det fint. Lille for. You can only sleep at night. Spam. Hvad?
Har I stone tools og sådan noget, drenge? Nej. Nej, jeg vil hugge noget. Men du har jo træ med, har du ikke? Jeg har lavet nogle. Okay. Hvis I har sapling, så skal I lige huske at plante dem hen ved... Jeg har 2 sapling. Så plant dem hen ved huset, ikke også? Sådan der. Jeg har lige blandet. Tak, Markus. Okay, Tre. det er lidt, lød lidt klamt. Hvor er I henne? Jeg kan ikke finde huset. Jo, der. Jeg indretter lige huset. Jeg mangler mad. Gør du? Hvor er I henne? fanden? Jeg kan ikke finde jer. Jeg er ved at lave en mine. I can't Skal find vi you. sgu da ikke? Han skal få en mine til lige nu. Hvor er I henne? Ja, okay. Ved jeg ikke. Der. Nu kommer jeg... Hey, Markus. Nej, Markus, det skal jeg nok fikse det her. Kan I ikke lige nakke en gris? Der er just mine chance. Hvorfor? Fordi at jeg er ved at dø sult. Så bare skal vi skråstrække gear. Nej. Det er for tabere, K. Hvad for noget? Skal også kill. Nej, For at få heal. For at få noget fuld mad. det er neder. Det er nu. Jeg lakker lige en gris. Det er nubo. Jeg har lige fundet en kreber. Eller hvad? Som Er det gulv? Nej. Gulvet, det laver jeg bag. Hvad fanden er det for en form? Dumme gris, dø. Sådan der. Så får jeg ikke noget kød Jeg af. laver lige tools til os alle. Ja. Den første seng i rækken, det er min. Ja. Så må I selv lige lave jeres. Altså, jeg mangler bare lidt træ, så kan jeg lave en seng. Nu har jeg lavet tools til os alle. Fedt. Markus her. Ja. I ved godt, man kun kommer ned på halv liv, ikke? Og er at dø. Eller hvis man mangler sult. Og du har ikke skrevet kit tools, vel? Nej. Nå, fint nok så. Markus, prøv at komme med herover. Er der ikke lige en, der går ud og skaffer noget mad? Jeg har 2 bøffer. Så herover. Ja, det er ikke helt nok. Ja, det er godt lavet. Men jeg vil gerne have en tool, et sværd, bare lidt sværd. Så lav det. Ja, det gør jeg selvfølgelig. Nej, Magnus, kom hen til mig. Jeg har tools til os alle. Okay. Ja. Hvor er du henne? Ja, bare TP. Nej, jeg ved, jeg kan godt finde dig. Kom. Giv mig et sværd. Nå, der var du. Her. Har I mere træ? Ja. Det skal jeg lige have så. Er det så? Magnus! Jeg tager. Ja. Jamen, jeg vil ikke have resten. Jeg vil bare lige have et stort sværd lige. Der, Har du saplings, Tobi? ja, mesterlægge. Jeg har 15... Ja. Har du sapling? Nej, dem har jeg sat dernede. Wow. Hvor der er mange grise, men der er 7 grise herovre eller sådan noget. Og der er 4 lige her, men der er mange. Men du skal ikke bare spise det straight away. Du skal altså lige mine. Tobi, kan du ikke lave en ovn? Jo, jeg skal bare lige have fanden af stående. Og så sæt den lige oven på workbench. Ja, det skal jeg nok. Ikke ovenpå. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, lad være med at tælle. Hvorfor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. K. Ja, Lol. stop det. Vi skal altid se noget lol. Noget lol. Det kan man altså ikke sige. Nå, men det, jo, for det er sjovt. Ja, men det er jo ikke noget Noget grin og underligt. Noget, der er underligt. højt. Ja. Hvor? Vent lige 2 sekunder. Jeg skal lige... Nej, ikke lad være. snibboldkrig. Ikke Jeg har så ikke særlig meget liv. Nej, I skal ikke tage sneen, drenge. Det er godt ud. Undskyld. Har I ikke Nej, et lad være. eller Lad være, drenge. Har I ikke noget Okay, kul? jeg har ikke... Jeg dør Så snart. har du ikke noget kul? Hvem har kul? Jo, jeg har 19 kul. Så kom. Put det ind i det oven. Og så. Ups. Kom nu bare put det ind i ovnen. Slap af. Prøv at komme, Markus. Du skal lige se noget sjovt. Jeg skulle ligesom lige til at lave dem her. Markus. Hvad?
Hold kom. Nå, vent lige lidt. Lad være, drenge. Se, så er der lys herinde. Lad være med at kaste med snebolde. De kommer fra luften. Ja, men lige pludselig dør en af jer. Og så er vi nærmest tabt. Okay, prøv at køre. Prøv kom. Vi skal ikke sneen i huset. Det er sjovt. Nej. Nej, men det forsvinder, hvis du sætter torches. Drenge, er der ikke lige en, der har en træblok eller noget? Jeg henter lige noget træ. Prøv at se her. Kan I ikke lige fælde en masse træ? Kom, Magnus. lige kigge her. Jamen, du skal lige se det her. Et eller andet TPA til mig. Jeg er her. Nå, herovre. Stop igen. Max, du rammer mig næsten. Markus, gå væk. Jeg kaster dem seriøst ikke for at ramme jer der. Drenge, lad være med at kaste med sneboldene. Nå, men jeg skulle af med dem. Og Hvad skal jeg så gøre med dem? ingenting. Bare drop dem. Ja, okay. Jeg mangler kylling. Gris. Skeleton. Over. I ved godt, der er en creeper lige ude for vores hus, I gør. Nej, Altså lidt væk fra, men alligevel lige udenfor. nej, vidste vi ikke. Ej, Max, du ved jo godt, der er en creeper ude på isen. Og nu kommer den tættere på huset. Jamen, så slå den der ihjel. Ja, jeg har ikke særlig meget liv. Nej, det... okay, jeg skal nok klare. Hvem har taget maden? Hvem har taget maden? Seriøst? Ja, Magnus, der er nok også andre, der skal bruge det, ikke også? Jeg var ligesom lige ved at dø. Ja, det er jeg også. Jamen, så må du tage noget at spise, eller skaffe noget mere mad, eller noget. Det er nok kun lige at tage det, der er nødvendigt for en selv. Har I noget træ, nogen af jer? nej, gå ud og hugge noget. Nice. Nice, Mark. Markus, kan du ikke lige hurtigt lave noget Jo, hegn? jeg har 10 mellem Jamen, jeg har kun en wooden planks Er tilbage. du galt? Der er mange endermans. Husk at tage sapling. Ja. Hele tiden. Ja, jeg er ved at plante nogle nye. Ja, der er mange endermans. Jamen, så lad være med at gå derhen, Magnus. Du skal ud og skaffe mad. Jamen, det er lige ude for huset. Jamen, du skal slet ikke gå derhen. Hvorhen? Derhen. Nu lavede jeg lige kæmpe hul i jorden. Det var ikke så fedt. Så går jeg bare herhen. Markus bagfra. Dammit, Magnus. Du skal ikke engang gå ud om natten. Jamen, jeg nakker lige en zombie, så jeg kan få noget. Men, det giver rotten flesh, og det er ikke godt. Nej, den gav så heller ikke noget. Altså, jeg har 8 sticks. Tak. Ind i ovnen med dem. Magnus, det er ikke alt sammen til dig. Nej, det sagde jeg heller ikke. Jeg tror bare, det er til dig, og tak. Du må altså også selv lige arbejde. Mad. Vi skal bruge noget kul eller noget. Nej. Ja, eller der ligger iron. noget kul i ovnen. Og så må I lige lave jer selv en seng. Ja, men jeg mangler 3. What the beep? Hvad sker der nu? Jeg har noget træ. Prøv lige at komme her. Det lyser. Ude i... Nå, det er fordi, der er lave under. Hvor? Kom her. Kom her. Kan vi gå i lavaen tilbage? Kom her. Gå i lavaen, zombie. Nej! Toby. Det mener Jeg du hoppede ikke. seriøst ikke i lavaen. Jeg gik bare rundt om det. Ja, og så måske ikke lige alligevel. Nå. Ups. Nej, Den havde ikke helt renderet. Og så kom jeg til at gå, hvor der var lava. Det vil det der, det er ikke engang sjovt. Ej, så... Du skal gøre alt for ikke at dø. Vi skriver ned, når vi er færdige med videoen, hvor mange gange vi er døde. Det er Toby, der får dem alle sammen. Toby og Magnus. Ja, vi skriver også navn på. Ja. Jeg er ikke død endnu. Nej, men det Ja, jeg skriver det. Okay, så har jeg skrevet ham ned.